over til baglinjen. Babajali lægger den! Kæmperen ind i Larsen! Og så er returen der! Graves! Så er han der! Graves! Det er en helt fantastisk følelse at komme ind og afgøre kampen i dag med to skruer. Jamen, det er egentlig bare et frispark ud på siden, som Vitoren slinger ind. Få den lige snittet, og så går den ind op i hjørnet. Hvilke ambitioner har du her i klubben? Jamen, min ambition er at blive en bedre fodboldspiller, udvikle mig og hele tiden bygge på mit spil. Så er det selvfølgelig på et tidspunkt at komme ind og spille kampe for Randers FC og vinde en masse. Årets pokalvinder 2021, Randers FC.